God aften, måske god eftermiddag, eller ligefrem god morgen, og velkommen til Odense Ser Rødt. Til en udgave, hvor det både skal handle om et personligt opgør med negativ social kontrol og fynsk kunst imod VM-værterne i oliestaten Katar. Men vi starter helt lokalt, hvor et underskud på bytrafikken truer byrådets ambitioner om, at Odense Kommune skal være klimaneutral i 2030. Det er jo meget alvorligt, det er meget bekymrende, fordi vi kan ikke blive ved med at køre med sådan et kæmpestort underskud. Dernæst så skal vi jo kigge på, hvad er det lige præcis, der skal til for at få flere til at bruge den kollektive trafik. Byrådets ambition om at gøre Odense Kommune klimaneutral i 2030 er blevet udsat for endnu et benspænd på vejen, til et nødvendigt mål i en tid, hvor den globale opvarmning stiger hurtigere end forudset. Et aktuelt underskud på ca. 24 millioner kroner hos Fynbus i år, og udsigt til et endnu større underskud på lige omkring 33 millioner kroner næste år, vækker dyb bekymring hos klimarådmand Tim Vermund. Først og fremmest så er vores busser jo ramt af de her stigende dieselpriser. Det gør, at vi kommer ud med et meget stort underskud i 2022. Derudover så er de dårlige vaner, man har fået under corona, desværre også sat sig lidt i, hvor meget man tager bussen. Vi ser simpelthen, at passagererne ikke i højt nok grad kommer tilbage igen til vores busser i Odense. Og det er jo meget alvorligt, det er meget bekymrende, fordi vi kan ikke blive ved med at køre med sådan et kæmpestort underskud. Så vi skal jo både have kigget på, kan vi få passagererne tilbage igen, og vi skal have kigget på, at de her dieselpriser, er det noget, der er blivende, eller er det noget, der falder igen? Siger Tim Vermund, der ellers lige nu er midt i en proces med udviklingen af en grøn mobilitetsplan, der skal udgøre en væsentlig del af den kommunale plan om at gøre Odense klimaneutral. En plan, der gerne skulle få flere odenseanere over i den kollektive trafik, der ud over de stigende energi- og brændstofpriser, også kæmper med et svigtende passagertal. Det er jo lidt paradoksalt, netop som vi er i gang med at behandle en grøn trafik- og mobilitetsplan, hvor vi skal have flere folk til at tage bussen, så bliver vi præsenteret for det her kæmpe underskud. Derfor så er det min forhåbning, at økonomiudvalget vil være med til at frikøbe den her besparelse et par år, sådan så vi kan nå at få forvendt billedet og få flere passagerer ind i bussen. Og så må vi stille os selv det spørgsmål som samfund, som by. Vil vi gå ned ad den besparelsesvej, hvor det er, at vi får færre busafgange og færre passagerer, eller vil vi prøve at se, om vi kan få vendt det rundt? Men det kræver vi alle sammen, at vi villig til at tage bussen, tage letbanen, fordi det er jo den eneste måde, vi kan få kollektiv trafik til at fungere. I Klima- og Miljøforvaltningens seneste opgørelse over odenseanernes trafikvaner, så var der før letbanens start kun 3%, der brugte den kollektive trafik, imens 53% tager bilen rundt i en by, hvor der findes 80.000 registrerede biler til 200.000 indbyggere. Og da der i forbindelse med letbanens åbning tilbage i maj måned også har været store ændringer i bussernes køreplaner, så er der flere udfordringer, når det handler om at få flere til at bruge busserne. Altså vores helt store problem, det er, at vi er alt for mange, der har fået bil i vores by. Der er kommet 2.000 flere biler om året, og når man har en bil, så er man også tilbøjelig til at bruge den. Så det er det, der er den store udfordring. Tilbage i 80'erne, der kørte bussen dobbelt så ofte, og vi brugte ikke en eneste offentlig krone på at finansiere det. Så på den måde, der er det jo kun gået ned ad bakke, og vi vil fortsætte videre ned ad den bakke, hvor det er. Vi skærer i antal afgange, så får vi også færre passagerer, så får vi råd til færre busser. Så i lige så høj grad, så kræver det jo, at vi odenseanere er villige til at bruge den kollektive trafik, fordi vi får kun den kollektive trafik, vi vil til at bruge. Og så er det ikke kun flere passagerer, der skal til, for at den kollektive trafik kan give sit nødvendige bidrag til, at Odense Kommune kan blive klimaneutral i 2030. Det kræver også, at den nuværende flåde af bybusser bliver fri af dyrt fossilt brændstof. Fynbus bruger i dag godt nok 20 elbusser, men også 18 hybrid og 14 dieselbusser, der gerne skal erstattes med udelukkende grønne busser, hvis man vil nå målet inden 2030. Det er sådan, at elpriserne også er høje på nuværende tidspunkt, så det vil ikke kunne tjene sig selv hjem. Vi har et nyt bybusudbud i 2027, hvor det er, vi kommer til at gå over til 100% elbusser. Men indtil da, der er vi nødt til at køre videre med dem, vi har. Alt andet vil simpelthen være for dyrt.
Og så skal det handle om noget ganske andet, imens de danske fodboldlandsholdshelte er draget afsted til VM i Qatar, så er der herhjemme kommet mere og mere fokus på de kritisable forhold, hvorpå de mange nye stadions er blevet opført. Blandt andet fra den fynske billedhugger Jens Galschiøt. Verden består af en hel række enkeltsager, som vi bliver nødt til at sætte fokus på for overhovedet at overskue. Vi er med til at skabe den opmærksomhed, der skal til, for at folk tænker på, at når de tænker på fodbold og guitar, så tænker de også på dårlige arbejdsforhold og noget, der skal gøres noget ved. Skal man blande politisk stillingtagen med sportslige begivenheder? Sådan lyder et tilbagevendende spørgsmål, der igen er dukket op i forbindelse med afviklingen af VM i fodbold i oliestaten Qatar. Qatar, der i forbindelse med byggeriet af nye stadions, har udnyttet billig udenlandsk arbejdskraft, der ikke kun er blevet dårligt betalt, men også behandlet dårligt i en sådan grad, at mere end 6.000 arbejdere har mistet livet under det omfattende byggeri. Og så i virkeligheden er det en illusorisk ting, det der med politik og sport. I virkeligheden er politik og sport blandet ind i hinanden, fordi det netop er de der regeringer, der selv bruger sporten til at promovere sig selv som værende godt. Så man kan sige, at i virkeligheden så handler sportsarrangementerne ud over sporten, så handler det om kampen om historien. Kampen om sandheden, kan man sige. Og det bølger frem og tilbage i Kina, eller Qatar vil frem med deres sandhed, og så vil en hel masse andre, der vil frem en anden sandhed om Kina, og en anden sandhed om Qatar. Og det vil gå ind i, og så kalder man os aktivisme og aktivistiske kunstnere, man kalder os også, at vi politiserer, men i virkeligheden er det staterne, der politiserer og bruger sportsarrangementen til at legitimere sig selv som et fantastisk sted, en fantastisk stat, upåagtet af de diktaturer, der har bunkevis af mennesker i fængsel og arbejder folk ihjel. Så det, vi prøver, det er at demaskere dem. Siger den fynske billedhugger Jens Galschiøt, der nu også har involveret sig i at sætte fokus på de stærkt kritisable forhold i Qatar ved at producere smykker, armbånd og halskæder, der er samlet af små dødninge hoveder. Jens, du er kunstner. Hvad er det, du har om halsen? Det er simpelthen 6.500 kranier. Et for hver emigrantarbejder, der er gået til for at opbygge staterne i Qatar. Ja, altså for først så er Qatar ret specielt, fordi det er fodbold, men også fordi, at det er meget sjældent, at der er så stor bevisbyrde på, hvor mange der rigtig faktisk er gået til med at bygge det her. Så på den måde er der faktisk, har der været ret meget omkring Qatar. Og det er den ene ting, og den anden ting er, at jeg blev kontaktet af 24/7, sådan en radiostation, som så spurgte, om jeg ville være med til at lave et arrangement, og komme med et forslag til, hvad kulturministeren kunne bære. Og jeg foreslog så, at hun skulle bære sådan en gran i halskæde. Og så blev jeg lige pludselig fanget i det. Nu har Jens Galschiøt så fremstillet en større halskæde, sammensat af mere end 6.000 dødningehoveder, svarende til antallet af de migrantarbejdere, der har mistet livet under forberedelserne til VM i fodbold. En halskæde, som kunne være båret af f.eks. den danske kulturminister, hvis hun var taget til Qatar, men som nu bærer sig andre herhjemme, imens der spilles fodbold på de nyopførte stadions. Vi så opslaget på Jens Galschiøts Facebook-side i går, og så tog vi det som en mulighed for lige at sætte lidt fokus hjemme hos os selv på det her med VM i Qatar og hvad det betyder, og hvad der ligger bag det her projekt. Og så tog vi det som en mulighed for at køre herhen og dels at se stedet her og blive lidt klogere, og så lave de her fine armbånd, som kan være til gavn for projektet. Og så har ideen med at udtrykke en stille protest ved at bære nogle kraniesmykker også bredt sig i en sådan grad, at der også kommer spontane frivillige til Galschiøts værksted for at være med til at fremstille enkle armbånd og små halskæder. Vores engagement i det her kommer ikke fra sådan et hjerte for fodbold, men mere et hjerte for det politiske statement i det. Dealen er, at folk kommer og laver deres eget armbånd, og så laver de en til os. Og så bruger vi den til dem, som vi får, den bruger vi til at give til officielle fodboldspillere, hjælpere på stadion, alle mulige andre steder. Så folk, der tager sig Qatar, eller folk, der er highlightet i Danmark. Det kan være for eksempel folketingsmedlemmer. Der er rigtig mange folketingsmedlemmer. Pia Kærsgaard bærer sådan lidt. Og Peter Velblund for eksempel fra Enhedslisten, så det er meget bredt. Så der er masser i København, der begynder at bære de her armbånd, og de der, kan sige, meningsdannere. Så det er det, der er meningen for os. Og så er der så mange, der gerne vil have dem, og det kan jeg faktisk godt forstå. Og så det orker vi ikke at lave selv. Så er vi simpelthen åbne værksted, så folk bare kommer og laver dem selv.
så hjælper det samtidig også med at lave ombånd. Og det er gratis, så det er ikke noget, vi tjener penge på. Det er ikke nyt, at regimet i Katar udnytter migrantarbejdere på det groveste. Allerede tilbage i 2016 kom menneskerettighedsorganisationen Amnesty International med en rapport, der berettede om arbejdsforhold, som man kender fra tvangsarbejde andre steder i verden. Både indkvartering i særlige lejre, tilbageholdelse af løn, inddragelse af pas og trusler om straf som deportation uden løn, hvis der klages over arbejdsforholdene. En rapport, der også opfordrede det internationale fodboldforbund FIFA og deres hovedsponsorer Coca-Cola, McDonald's og Adidas til at lægge pres på at få bedre arbejdsforhold. Noget, der ikke er sket. Ligesom der heller ikke er kommet noget ud af nationale diskussioner om boykot fra DBU og det danske fodboldlandshold, der er kvalificeret til VM i Katar. Ja, i virkeligheden synes jeg, det var nu mærket diskussion, man havde, om man skulle boykotte Katar i starten. Men det viste sig, at det kunne ikke lade sig gøre. På en eller anden måde, så er det ikke kunne lade sig gøre at boykotte Katar. Så det er død nu. Det er, sådan, det er min fornemmelse. Så nu synes jeg bare, man skal sige, at der er besluttet, at de tager der ned, og vi gør det, og vi sidder også og åbner fjernsynet. Så nu handler det om at score scenen. Den scene, der er i Katar, kan scores på den ene eller den anden måde. Og det er jo det, vi prøver at gøre, blandt andet med de her armbånd og alle mulige andre aktioner, ved at score dele af scenen og komme ind i mediefladen og få den her ting diskuteret. Så kalder man os aktivisme og aktivistiske kunstnere, man kalder os også, at vi politiserer, men i virkeligheden er det staterne, der politiserer og bruger sportsarrangementer til at legitimere sig selv som et fantastisk sted, en fantastisk stat, upåagtet af de diktaturer, der har bunkevis af mennesker i fængsel og arbejder folk ihjel. Så det vi prøver, det er at demaskere dem. Ja, og så skal det igen handle om noget ganske andet. De politiske og offentlige dagsordner skifter jo konstant. I starten af året, det var før krigen i Ukraine og stigende energipriser og folketingsvalg, så var der lokalt i Odense et stort fokus på at opgøre med negativ social kontrol. Og vi mødte dengang Nadia, som i en tidlig alder, mens hun boede i Voldsmose, tog sin helt egen personlige kamp for at, ja, leve det liv, hun selv havde lyst til at leve. Det startede ret tidligt, da jeg var barn i Voldsmose, at der var ikke særlig mange piger, der spillede fodbold. Så allerede der var jeg ligesom nysgerrig efter at få svar på, hvorfor piger, som kom fra forskellige minoritetsmiljøer, ikke fik lov at spille fodbold. Yes, det skal jeg nu! Og det er jo det, der er faren ved, når man kommer til et frit land som Danmark. Det er, at man kan, det er altså ikke nogen garanti, at ens børn vælger det samme som en selv. Den ene dag var jeg ikke deres datter. Den anden dag, så kunne jeg sige, nå, jamen vi ses om en uge. Og så kom jeg igen og besøgte dem. Og den anden dag, der ville de gerne på en eller anden måde tale mig til fornuft og prøve at ændre på situationen, så jeg kunne flytte hjem igen. Nadia Mansour, der her modtager Selskabet for Børnelitteraturs Klodshandsprisen i 2020, er vokset op i en palæstinensisk flygtningefamilie i Voldsmose. Billederne her er fra år 2000, hvor Nadia som 17-årig gymnasieelev medvirkede i en længere dokumentar, Anden til Venstre, om livet i den multietniske bydel i udkanten af Odense. Det, de gjorde, da jeg var lille, i hvert fald, det kan jeg huske, det var, at de simpelthen, Nadia, nu skal du ud og risle til fastelavn, nu skal du have bamsetøj, bamsekostyme på, og nu skal vi lige ud og spille lidt rundbold, og nu skal vi det ene, nu skal vi det andet. Altså, der var en masse aktiviteter, der foregik, og jeg skulle altid være med, og fodbold og sådan noget. Min far, han elskede jo fodbold, og han træner også et fodboldhold, ikke? Og det var så også sport, det kom også fra min far, ikke? Altså, ud af dyrkende motion og så videre. Mor har også haft sin stor del af arbejdet, og da, siden jeg var faktisk 4 år, da jeg lærte at bede. Jeg var 4 år, da jeg lærte
at vaske op. Jeg var 4 år, da jeg lærte at rydde op. Jeg var 4 år, da jeg lærte. Altså, jeg var simpelthen så lille, da jeg lærte de forskellige ting. Jeg har et ansvar derhjemme, som lyder på, at jeg skal rydde op efter mig, og jeg skal vaske op, og jeg skal støvsuge, jeg skal rense toiletterne. Og det er noget, som vi alle sammen derhjemme har lært at gøre, siden vi var meget små. Og her kan kunst og kultur være en kæmpe og banebrydende ting, der kan hjælpe os med at møde hinanden. I dag, 22 år senere, er Nadia bosat i Aarhus, hvor hun underviser i dansk på læreruddannelsen VIA og holder foredrag med titlen Perkerpiger på kanten fra dobbelt liv til ærlighed. Det at gøre noget andet end det, der forventes, når det ikke bliver accepteret, så begynder man jo at skjule det. Og det er det, der er det værste at gøre. Det er, når vi begynder at skjule ting, fordi vi ikke bliver accepteret. For så kan vi komme ud i nogle skråplaner og ud i nogle svære identitetskonflikter. Jeg kender faktisk kvinder, der har 2 lejligheder. En lejlighed, som muslimsk familie må komme i, og en lejlighed, hvor de har en kæreste. En dansk kæreste. Så ekstremt kan det være, altså at man kører dobbeltlivet helt derud. Og det er det, vi skal gøre op ved. Fortæller Nadia, der selv har kendt følelsen af at leve dobbeltliv, da hun allerede som teenager tog en beslutning om at ville flytte hjemmefra, når hun fyldte 18 år og blev myndig. Altså, det er jo en meget, meget sådan konkret billede af, hvad jeg ville. Det var min drøm, og det drømte jeg om, fra jeg var 12 år gammel. Jeg kunne se den måde, min familie levede på, og de forventninger, som de havde til mig i forhold til, hvordan jeg skulle mestre mit liv. De harmonerede ikke med det, jeg selv troede på. Men hvis det stod til, hvordan mine forældre ville have set det, så tror jeg, de havde set, at jeg fik en uddannelse først, blev boende hjemme. Og det ville de have støttet mig fuldstændig i, 100% i. De ville have set, at jeg ligesom fandt en muslimsk mand, blev gift på den måde, muslimsk, fik nogle børn osv., og levede lykkeligt til dagens ende, eller hvad man nu siger. Ikke? Men det var bare ikke den vej, det skulle gå for mig, fordi jeg havde ikke nogen drøm om at blive boende hjemme. Og jeg havde ikke nogen drøm om at finde nogen mand, om det så er muslim eller ej. Det var jeg fuldkommen ligeglad med, men det var ikke det, som jeg ligesom gik efter. Så der allerede der var det jo så en kamp. Da vi møder den 17-årige Nadia i år 2000, er hun begyndt at tjene sine egne penge ved et fritidsjob i et supermarked. Og nok så vigtigt, så har hun sikret sig en plads på et gymnasium, et stykke fra Vollsmose og de kammerater, hun ellers ville komme i klasse med. Inde i mit hoved, der gav det mening, at jeg valgte et gymnasie væk fra Vollsmose, et stykke fra mine forældre, så jeg ligesom kunne skifte min omgang ud. Og så jeg ligesom kunne have sådan et nærmiljø, den dag jeg flytter, som er væk fra Vollsmose. Altså jeg var bange for, at jeg ødelagde mine forældres rygte. Jeg var bange for, at der var nogen, der forsøgte at tale mig til rette eller få mig tilbage. Jeg var bange for konsekvenserne simpelthen. Jeg anede ikke, hvordan... Altså det eneste, man hørte, det var om drabet i Sverige på det tidspunkt på en ung pige. Ikke? Så jeg var ikke bange for, at mine forældre skulle gøre mig noget eller familie, men jeg var bange for, hvad der ville ske i miljøet. Så derfor cyklede jeg op til Tornbjerg Gymnasium. Jeg havde sparet op til en racercykel, og jeg cyklede op til Tornbjerg Gymnasium, fordi jeg blev afvist. Jeg havde givet dem en ansøgning og havde sagt, første, anden, tredje prioritet. Mulernes Legatskole var tredje prioritet. Sankt Knuds, tror jeg nok, var nummer 2, og Tornbjerg Gymnasium var nummer 1. Og jeg havde fået afslag og var kommet ind på Mulernes Legatskole, og det var jeg jo frygtelig ked af. Så jeg husker, at jeg stormede ind, nærmest med min racer på mig, ind til Tornbjerg Gymnasiums rektor, Lene Pind, på det tidspunkt, og hun husker det også. Jeg har stadig kommunikation med hende. Og så bankede jeg i bordet og sagde, er du klar over, hvor vigtigt det er, jeg går på dit gymnasie? Og så siger hun, hvad drejer det sig om? Og jeg fortæller hende, hvad det drejer sig om. Jeg har planer om at flytte osv. Og så siger hun, så må du jo skrive til fordelingsudvalget inde i kommunen. Det kan hun ikke rigtig gøre noget ved. Så jeg skriver et brev til fordelingsudvalget og forklarer, hvorfor at det er vigtigt for mig, at jeg går der. Og de godkender. Og jeg får lov at starte på Tornbjerg Gymnasium. Og så har jeg jo allerede etableret endnu et voksenmøde. I Østeuropa, der står der i hvert fald, at det kun var godsejerne og adelen, der blev rigere og stærkere. En gang imellem kan det være lidt hårdt. Og der mener jeg, hvis der er nogen, der spørger om for eksempel, hvorfor og hvad ledes, er det sådan og sådan.
Og der mener jeg nogle af mine klassekammerater for eksempel, hvis de lige skal have noget uddybet i forhold til religionen, islam osv., så har man lidt svært ved at forklare, hvorfor at kulturen er på den måde. De kan ikke forstå, at jeg ikke må feste natten lang. De kan ikke forstå, at jeg ikke må tage i byen sammen med dem. De kan ikke forstå, at jeg ikke må drikke mig pissefuld. Ikke? Og de kan ikke forstå, måske for eksempel, hvis man nævner sådan et eller andet med, at jeg ikke kan have kærester. Ikke? Altså, jeg ikke må have kærester. Mm. Det er svært at forklare dem, at man altså ikke altid kan gøre de ting, de kan. De må. Inflation, det vil sige prisstigning, som du ja. Jeg var ekstremt god til at danne mit eget netværk, og jeg vidste lige præcis, hvor jeg skulle gå hen for at få batterierne lavet det ene sted, og batterierne lavet det tredje, og det fjerde, og det andet sted. Ikke? Nu sagde jeg det i forkert rækkefølge, men pyt med det. Batterierne skulle lades op, og der var nogle ladestationer, og dem henvendte jeg mig til. I dag er der jo rent faktisk hjælp at hente hos de her piger. De kan godt finde nogle nære personer, men de kan også godt gå til nogle professionelle fagfolk, der kan hjælpe dem. Det kunne jeg ikke dengang. Min egen socialrådgiver valgte jo ikke at dukke op den dag og fortalte mine forældre, at jeg skulle flytte hjemmefra. Hun mente, at det var synd for mine forældre. Fordi hun var selv, jeg tror, det var han sammen med, hun selv var minoritet, altså etnisk minoritet. Så hun trak i land den dag, jeg skulle oplyse mine forældre, at jeg ville flytte hjemmefra. Det er jo et kæmpe svigt. Så jeg var meget afhængig af de voksne omkring mig. Og meget afhængig af den lærer, jeg nu engang drak kaffe med, og den min venindes forældre, der lod mig komme ind i tide og utide, og gav mig en nøgle, så jeg kunne slige mig ind, hvis ikke jeg kunne falde i søvn. Men jeg var også enormt afhængig af min egen lykkelommer. Mit eget selskab, det var jo det, jeg havde stræbt efter. Men selvom Nadia lykkedes med sine planer om at tjene egne penge og få en plads på et gymnasium væk fra Vollsmose og den sociale kontrol, der udspiller sig i små tætte miljøer, hvor det også er vigtigt, hvad naboen tror, ser og tænker, så har det ikke bare været lige til at tage afsted uden at se sig tilbage. Det er jo et paradoks, ikke? Fordi på den ene side vil man jo gerne være alene, på den anden side har man jo brug for familien, og der er ingen, der kan erstatte familien. Uanset hvor gode venskaber man har, og hvor fantastiske voksne man møder, så er der jo ingen, der kan fylde det hul ud. Og jeg er jo vokset op i en kærlighedsfamilie. Jeg er jo ikke vokset op i en familie, hvor der ikke var kærlighed og omsorg og støtte, men der var jo bare ikke lige en anerkendelse af, at jeg ville noget andet. Så på den måde er det jo at miste, og de piger, jeg taler med i dag, de unge piger, de er jo allermest bange for at miste deres familie. Det er jo det, der holder dem tilbage. Man kan godt drage paralleller til den ekstreme sociale kontrol, som nogen oplever, og sige, jamen, hvorfor flytter de ikke? Det er ret ofte det, jeg hører. Hvorfor flytter de ikke bare? Altså, hvorfor gør de ikke bare op? Jamen, tabet af ens familie kan være så enormt, at det kan have dybe konsekvenser for ens trivsel, og det har det stadigvæk for mig. Ikke sådan, at jeg ikke har det godt. Jeg har aldrig tvivlet på, at det var det rigtige valg. Men der er der nogle gange, hvor det er hårdt for mig, og hvor jeg savner dem, og hvor jeg tænker, er det nu det rigtige? Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre for at genskabe den tillid og den relation? Jeg har aldrig tvivlet på, at det var det rigtige. Jeg har haft en indre styrke, fra jeg var helt lille. Min anke er, at nydanske kvinder skal besidde friheden til at forme sit liv akkurat som de selv vil. Fri af rygtesamfundets flænker. Det er et forsøg på at gøre op med volden. Det er et forsøg på at gøre op med den sociale kontrol for at frigøre folk. Da Nadia tilbage i starten af 00'erne valgte at bryde med sin families forventninger til, hvordan hun skulle leve sit liv, var der ikke det samme fokus på konsekvenser af negativ social kontrol, som tilfældet er i dag. For der er sindssygt mange problemer, og hvis vi vælger at pakke dem væk, hvis vi vælger at feje dem ind under gulvtæppet, så er vi lige så meget med til at øge social kontrol. Det kom først i midten af 10'erne, hvor unge med indvandrerbaggrund begyndte at ytre sig i den offentlige debat. Klippet her fra Vollsmose Kulturhus, hvor der i 2016 var et velbesøgt debatmøde med overskriften Ungdomsoprører fra ghettoen.
Man skal bekæmpe det, at børn de bliver styret, kontrolleret og udsættes for vold. Det er man dårligt på i kiosken uden sms, der er sat i gang. Piger kan ikke besøge veninder, og de kan ikke tage til med i klubben. Og så frem til nu, hvor der blandt andet i Odense er igangsat flere kommunale initiativer, der skal være med til at få øje på og hjælpe især unge og kvinder, der udsættes for social kontrol. Hvorfor holder jeg foredrag i dag om det her? Hvorfor gjorde jeg det ikke i 2002? Altså for det første, så er der en lang helingsproces, der skulle færdiggøres ind i mig. Der er faktisk flere årsager. Det er den ene, at jeg skulle heles først. Jeg skulle ligesom finde min egen ben at stå på. For det andet, så ville jeg ikke miste min familie. Jeg ville hellere vinde min familie på den lange bane, end at blive rollemodel, eller hvad man skal sige, TV-star i 2002. Ikke at jeg tror, jeg ville blive det, men forstå mig ret. Der var jo ikke nogen, der var flyttet hjemmefra Voldsmose, eller flyttet hjemmefra. Og dem, man hørte om, det var kun dem, der ligesom var blevet banket på plads nærmest, og så stukket af, og tvangsægteskaber, og hvad ved jeg, det var sådan meget ekstremt, ikke også, og dem, der ligesom havde fundet en dansk mand, og det havde jeg jo ikke, jeg havde jo ikke nogen mand, så derfor, det der med, at jeg ville hellere vinde min familie på den lange bane, end at gå ud og sige, så, I skal bare, nu skal I bare se, hvad jeg har gjort, det havde jeg ikke behov for, jeg havde ikke behov for det i 2002. Siger Nadia Mansour, der med udgangspunkt i egne erfaringer, tror, at en hjælp ud af social kontrol skal tage afsæt i det her menneske, det handler om. Jeg er ikke med på den fortælling, at nu skal vi gøre op mod islam, eller nu skal vi gøre op mod negativ social kontrol i arabiske miljøer. Jeg er med på den fortælling, at nu skal vi hjælpe den enkelte kvinde, der vil gøre op med negativ social kontrol i sit miljø. Fordi det er med til at skabe en generalisering af lige præcis islam. Så når jeg møder den enkelte kvinde, der har tørklæde på, så har jeg ikke lyst til som det første at tænke, når hun er nok undertrykt. Det synes jeg er en krænkelse af den kvinde. Ikke? Så derfor så er jeg lidt over i den der, hvor jeg nuancerer. Jeg vil gerne fortælle historierne, jeg vil gerne støtte Sarah Mars kamp, og jeg vil gerne støtte, men jeg synes bare, vi skal passe på, at vi ikke kommer til at fodre den fortælling, at negativ social kontrol kun eksisterer i muslimske miljøer, eller at den særligt eksisterer der. Der er et mønster, det skal vi gøre op med, men der er altså også nogle individer, de skal have hjælp. Dem vil jeg hellere fokusere på. Så det er det, der gør det. At jeg er ude og fortælle min fortælling nu. Ja! Jeg har jo virkelig mange drømme. Altså, hvis man skal kigge uddannelsesmæssigt, så kunne jeg samtidig, det svinger lige fra for at være flyveleder til at være pædagog, ikke? Altså, det er utroligt så meget, som det svinger. Men om 10 år, der har jeg nok en familie. Der har jeg måske et barn eller to, ikke? Og en mand, ikke? Man ved aldrig. Eller måske er det først om 15 år. Det ved jeg jo heller ikke, men jeg synes så er det vigtigt, at man nyder livet og udnytter, at man nu er ung og sådan. Det var det meste af, hvad vi valgte at vise i denne udgave af Odense Ser Rødt. Men vi kan jo ses igen og igen her på kanalen, hvor du også finder udmærkede programmer som Udsyn og TV Odense Min By. Så på gensyn somewhere, og husk lige sådan noget med kys.